Jeg har haft en overvejelse i lang tid faktisk omkring den her kors, som er et meget stærkt symbol, religiøs og racermæssig og alt den slags ting. Og jeg har prøvet at fjerne symbolik fra sin egen kontekst og putte det i en anden kontekst. Og efter alle disse overvejelser, så fandt jeg på en idé om at desintegrere objektet og putte det i en ny kontekst, hvor det er kontekstbetydning er noget, som alle er fælles om. Det er intethed, askene. Så derfor jeg har besluttet mig for at brænde selve kors, og så fjerne det fra det eksisterende til en ny eksistens. Da resterne fra kors har givet mig en pyramideform, så opstår den der parallel til bjerge og Sisyfos fortælling om den her mand, som bærer den her sten op til toppen, og hver gang han kommer op til toppen, så ruller den ned, og for evighed han går op og ned. Og det er en parallel, som Camus sætter til fokus på vores tilværelse, på menneskers tilværelse i vores dag. Og pyramideformen, den opstår helt tilfældigt i processen. Da jeg brændte korset, så resterne det lå i en slags pyramideform. Og den overtog jeg, fordi jeg synes, det var meget smukt. Og så vil jeg gerne at bevare den her form, som opstår igennem tilfældigheder eller igennem forbrændingsproces, vil jeg gerne bevare den her form. Og det eneste måde at bevare det i sin form, det var at bygge en pyramide i glas. Så jeg har puttet det rester i en konstrueret pyramide i glas. Men det sjove det er, at det er ikke konstruktion, det er ikke noget, som jeg har fundet frem, men det er formgivning af det resterende, resterne af den her kors har givet sig selv. Det var faktisk korsets rester, som har givet mig ordre til at lave den her pyramide, og ikke mit hjerne, som siger til mig, at jeg skulle lave en pyramide.